For TV2 Lorry, TV2's regionalstation i hovedstadsområdet, der har man i mange år vidst, hvordan man skulle hive yngre seere ind til deres programmer. Mm. Der har man nemlig gjort det, at man lokker børnene indenfor ved hjælp af færtegninger. Ja. Jeg finder en. Og den her flotte tegning er tegnet af Mark Philip Trønning fra København. Stort tillykke, Mark. Du har vundet et fjernsyn, og det er på vej til dig, så du kan se Lorry hjemme på værelset. Ja, stort tillykke til Mark Philip Trønning, der altså vandt en fladskærm. Og dog, for nogle gange viser det sig, at de unge seere ikke helt er, hvad de giver sig ud for. Da vi sidst trak månedens vejrtegning, som vi har gjort i årevis, trak vi en tegning op af bålen, som var fra en 31-årig mand. Derfor gør vi nu trækningen af månedens vejrtegning om, og samtidig gør vi lige opmærksom på, at det her er for børn. Og det vil sige, at vi kun modtager tegninger fra børn op til 12 år. Altså, jeg har bare to spørgsmål, ikke? Mm. Hvordan har de fundet ud af det? Ja. Og nummer to, hvorfor siger de det? Ja. Altså, er der nogen... Er det Ekstrabladet vil jo ikke gå direkte i kød på den, vel? Har jeg elsker sagt? Dig. Ja, det er det, du vil sige. Men vil nok lade den ligge. Og så vil man tage den internt. Men ved du hvad? Helt oprigtigt. Og jeg bliver nødt til at kigge herover i skærmen. Eller det her kamera igen. Fordi vi ringede til TV2's Lorrys direktør, Dan Tjernia, for at høre lidt mere om den her misære. Og jeg citerer nu, hvad han sagde til vores, altså Natholdets redaktionsmedlem, Palle Amundsen, da han ringede tidligere i dag. Og dette er et helt oprigtigt citat. Natholdet er det mest fladpandede, umorsomme og grænseoverskridende program, jeg ved. Så jeg gider ikke at hjælpe dig med noget som helst. Ring, når du har fået et andet arbejde. Citat slut. Det var altså Dan Tjernia, som man kunne se her på skærmen, mange år i direktør på TV2 Lorry, Lis Fens pengemodtager og tv-direktør. Og der bliver man sgu rigtig, rigtig stolt af, når man får sådan en i hovedet af en af Danmarks største tv-personager igennem tiden. Ja, det er flot. Tænk, at han kan mobilisere så mange følelser. Ja, det er alle de der gange, I driller Lorry, selvfølgelig. Ja, men og det, der er så smukt ved os her på programmet, det er, at vi er ikke barnlige. Nej. Så når vi ved, at folk virkelig hader os... Så holder I fast. Så kan jeg love dig for, så sidder vi som en lille grævling, og vi bliver ved lige indtil det knaser.